Her er den maskine, jeg sælger, og her er lidt info om maskinen. Som I kan se, så er den fin og pæn indeni. Og den her maskine, den har som sagt møntindkast. Jeg skal lige lukke låget, så jeg sætter lige på pause. Den ser jo rigtig fin ud, og lige nu så er der møntindkast, som jeg sagde, og den er stået indstillet til at kunne betale 5 kroner per kop. Vi laver lige en prøve her. Sort kaffe. Og som sagt kan man også godt lave maskinen om, så den kan køre gratis. Men der er også en anden måde. Oh, der kom lige noget mønt retur. Den har også den her funktion, at du kan sætte nøgle i. Og vælge for eksempel, ja, skal vi tage en kaffe med fløde, kan jeg godt lide. Og så tager man bare nøglen ud igen. Sådan. Her er en info til jer, der ønsker at købe sådan en maskine. Min maskine, den har den pris, den har, og den koster det, den koster. For det første, så er der et stort vandfilter med, som koster over 3.000 kroner. Min maskine har fået service flere gange, og den har lige fået nyt service for nylig. En ting, mange skriver omkring den her maskine, det er, at den skal opdateres. Den har stået stille i lang tid. Og når den har det, så skal man have fat i firmaet Cibotec. Cibotec er en af de eneste firmaer, der rent faktisk kan opdatere din maskine. Men det er jo ikke en decideret opdatering. Det der er i det, det er den IC-prom, der sidder inde i sammen med noget RAM. De løber tør. Der er åbenbart noget tellerfunktion af en eller anden art i den. De vil ikke rigtig fortælle hvorfor. Men de skal skiftes. Og alene så koster det 800 kroner plus minimum en arbejdstime og kørsel, bare for at de kommer ud og kigger på din maskine. Og inden du har set dem, så har du betalt 1.500 til 2.000 kroner for en chip og en RAM. I alt cirka 4.000 kroner plus moms plus kørsel. Så alle de maskiner, der er ude, der står en blå vis rundt omkring, der står, at de skal opdateres. Lad være med det, fordi det koster jer over 5.000 kroner bare at få den i gang. Og det er ikke noget, jeg siger bare for, at I skal købe min maskine. Min maskine er serviceret, den har fået skiftet prom og det. Og den ene måde, man kan se på, at det er skiftet, det er, hvor mange kopper den har talt. Hvis der nu forstår, at den har talt 2.000 kopper eller 3.000 kopper, så har den chip ikke været skiftet for lang tid siden. Hvis der står 1 kop, 2 kopper, 50 eller 200 kopper, så er den rimelig ny skiftet. Min, den tror jeg, den skriver omkring 10-15 kopper lige nu, fordi den er lige beskiftet. Jeg har kvittering og papir på, at det er lavet. Samtidig så er der jo en ventil, der styrer alle vand ind, kaffe ind, kakao og hvad der ellers er i den. Der sidder sådan nogle ventiler, de er skiftet. Men den her type maskine, skal man huske, den skal man holde ved lige. Har du ikke et vandfilter på, så kommer der kalk i den, og så ryger ventilerne i den lige med det samme. Det kan de simpelthen ikke tåle, så det er vigtigt at have vandfilter på. Der kan altid opstå fejl på den type maskine. Displayet kan fryse, tænd, sluk maskinen, den kører igen. Altså der er mange forskellige ting med den her, det skal man vide. Og man skal sørge for altid at holde den ren, fordi så mindrer man også funktioner på, at den ikke vil køre. Men som sagt, den her maskine,
den er køreklar, og den kører. Jeg har vist det, der er ikke noget. Så se videoen, og så kan I altid skrive en kommentar. Men min pris, den er fast, fordi alene jeg har lige offeret på service 2 gange på den. Hej!